Yes. Jeg vil bevise, at kvadratrot 2 ikke er et rationelt tal, det vil sige et irrationelt tal, for at demonstrere et eksempel på et modstridsbevis. Og fordi det er et modstridsbevis, så starter vi ligesom med at antage, at det modsatte end hvad sætningen siger det tilfældet. Det vil sige, at vi antager, at kvadratrot 2 er et rationelt tal. Det vil sige, at det indeholdt i mængden Q. Og så siger vi, at alle rationelle tal, som kvadratrot 2 er en del af, de beskrives som brøker. Så hvis vi her beskriver en brøk, hvor a og b er positive heltal, og a over b er uforkortelig brøk, fordi man kan skrive det på den kortest mulige form. Så kan vi så videre og sige, at hvis vi vil af med kvadratrotstegnet, så tager vi det i anden på begge sider. Sådan der. Og så kan vi sætte i anden ind på tælleren og nævnerens plads, i stedet for at have uden for en parentes. Og så vil jeg egentlig gerne gange b i anden op på den anden side. Så vi har, at der står 2 b i anden er lig a i anden. Yes. Så det vi kan se her, det er, at vi ved, at det her det må være et ligetal, fordi der står 2 foran, gange foran. Og det vil sige, at a i anden er et ligetal. Man ved, at hvis et eller andet tal i anden, f.eks. x i anden, er lige, så vil x også være lige. Så det vil sige, at vi ved nu, at a er lige. Vi kan fx sige, at a er 2n, hvor n er et eller andet vilkårligt heltal. Hvis vi substituerer det ind her, så står der 2n i anden. For at tage gang i anden 1, så er 4n i anden. Og det kan vi igen skrive som 2 gange 2n i anden. Sådan der. Og så hvis vi går helt tilbage herover, kigger, så står der 2 der, og det står der også der. Så vi kan dividere 2 på begge sider. Og hvis vi gør det, så får vi at b i anden er lige 2n i anden. Og fordi vi ganger her med 2, jamen så bliver det her lige tal. Det vil sige, b i anden er et lige tal. Hvor vi samme regler siger, så må b altså også være et lige tal. Så vi kan fx sige, at b er lige 2n. 2. Men det der så er pointen her, det er, at vi kan vise, at både a og b er lige tal. Det vil altså sige, at vi kan faktisk skrive her 2n og 2n2. Og så kan vi faktisk forkorte brøken med 2. Men vi anså i sin tid, at den var uforkortelig. Og det vil sige, at der er noget, der ikke kan lade sig gøre. Så vi har en modstrid, og hvilket betyder, at kvadratrot 2 ikke er et rationelt tal.